det næste, der rent historisk sker, det er, at reformationen kommer til Danmark i 1536. Og med reformationen, der afskaffer man katolicismen i Danmark. Vi bliver lutheranere eller protestanter. Det er samtidig, det er jo ikke bare et farvel til katolicismen, det er også et farvel til den kanoniske ret. Fordi den jo bygger på katolicismen. Så er der altså et farvel til den her Så det vil sige, at vi går i reelt set tilbage til mosaisk ret. Hemmingsen var en meget, meget stor rådgiver på det her tidspunkt, men han var også en af de vigtigste teologer, vi havde i Danmark i 1500-tallet. Hemmingsen. Han rådgav også om lovgivning. Fordi han er teolog, så tager han jo stadig, så tog han stadigvæk udgangspunkt i Bibelen. Han mente så, at man skulle anvende 5. Mosebog i forbindelse med lovgivning. Og den indeholder dødsstraf. For nogle forskellige forbrydelser. Og de forbrydelser, det er jo så selvfølgelig er det trolddom, men det er også ægteskabsbrud. Så er det blodskam, homoseksualitet og bestialitet. Så han rådgav altså ud fra, at vi fortsat skulle følge Guds ord. Det, der så sker efterfølgende, det er så året efter reformationen, der kommer der recessen fra 1537, der i paragraf 7 decideret skriver, at dødsstraf for manddrab blev der er dødsstraf for manddrab, der bliver begået af borgere og bønder. Det vil altså sige, at alle andre,
der ikke er borgere eller bønder, altså adelen, de bliver selvfølgelig ikke slået ihjel. Nogle år efter, der kommer den kalumborgske recess i 1576, der reelt set laver en formidling, en formidling af det her. Den ligger i, at hvis der er tale om dødsstraf, domfældelse for trolddom, så bliver den, kan den først eksekveres, når der er sket domfældelse i to instanser. Så efterfølgende, 5 år efter, der har vi tramperetten i Stavanger. Der er en dom, som man sagtens og med rigtig, rigtig god grund kan nævne her. Altså tramperetten i Stavanger træffer en afgørelse den 25. februar 1581, hvor efter, eller hvor de skulle tage stilling til blodskam. Selvom der ikke var en regel, der var ikke en hjemmel til, at man kunne dømme dødsstraf for blodskam. Så spørgsmålet, hvad gjorde de så? Jo, de gik faktisk til teologerne. Og årsagen til, at man gik til teologerne, det var, at man ikke, man havde ikke jurister på den måde. Man havde ikke jurister, derfor var det teologerne, der var rådgivere. De sagde selvfølgelig, at de kiggede selvfølgelig på det, de kender, nemlig Bibelen. Og her kiggede de så på, her kiggede de på 3. Mosebog 18:18. Fordi det er den, der handler om det. Og her hældte de ud fra Mosebog 18:18 til dødsstraf. Det er nemlig fordi, at det som de sagde, det var, at det handler om en synd, og synd, det skal fjernes fra mennesket. Rent fysisk.
Så selvom at vi ikke havde kanonisk ret, så var der stadigvæk beslutninger, der blev truffet på baggrund af Bibelen. Altså juridiske beslutninger, der blev truffet med henvisning til Bibelen. Der sker så lidt en udvikling, og vi bliver nødt til at hoppe videre til cirka 2 år efter, nemlig i 1767, hvor vi jo har en dom over de melankolske mordere. De melankolske mordere, det var to mordere, der havde slået to børn ihjel. På det her tidspunkt, hvor de skal straffes, der er der ingen hjemmel. Og det er simpelthen fordi, den er blevet afskaffet den 18. december 1966, altså, eller 1767 hedder det. Den er altså blevet afskaffet kort før. Man kan altså sige, at der var en hjemmel til dødsstraf, da mordene blev begået. Men hjemmelen var ophævet, før domfældelsen skete. Hvad skulle de så gøre? Fordi der jo ikke var nogen hjemme, så blev de dømt til at leve i smerte og ydmygelse. Hvorfor bliver dommen kaldt de melankolske mordere? Jo, det er simpelthen fordi, at de her to personer, de slog ihjel for at dø. De ønskede at blive dømt til døden. De ønskede at dø. Men fordi selvmord af en søn, så begik din forbrydelse, der ville blive straffet med døden. Det vil altså sige, at der sker i hvert fald en markant ændring i fra tramperetten i 1581 til 170 år efter. Fordi det vil altså sige, at på det her tidspunkt, der dømmer man alene ud fra, hvad loven siger. På det tidspunkt, hvor at der kan ske dødsstraf.
Godt. Vi går videre i næste video.